bare fordi, jeg er bare så ensom. Jeg har bare ikke nogen venner. Jeg var ikke nogen, der gider at skrive til mig. Jeg sidder bare trygt og spiser, og jeg er bare vildt ked af det, for jeg har bare ikke fået noget sms i 3 år nu. Og jeg er bare virkelig ensom. Der er ikke nogen, der gider at skrive med mig. Jeg er alt for kedelig. Er det for meget for langt? Nej,